Hvad er det, der kendetegner en god dialog? Ja, kender du det, at du sidder og taler med et andet menneske, og du kan mærke, at vedkommende sidder enten og tænker på, hvad skal jeg sige om et øjeblik, der har med min verden at gøre, der handler om det samme, eller den anden part ikke har øjenkontakt, men laver noget andet samtidig, sms'er, kigger på computerskærmen, laver noget og siger, jeg kan sagtens høre, hvad du siger, eller den anden part afbryder dig og kommer med sin egen historie. Kender du den fornemmelse af, at du ligesom taler ikke til en mur, men at der ikke rigtig en ordentlig kontakt? Så hvad kendetegner en god dialog? Det kendetegner, at der er øjenkontakt, man føler sig set, man føler sig hørt, man føler sig forstået. Når man stiller mennesker spørgsmålet, hvad synes du kendetegner en god dialog, så siger de, at jeg føler mig set, at jeg føler mig respekteret, at jeg føler mig anerkendt, at jeg føler mig forstået. Og her er det vigtigt at huske på, at at føle sig forstået er ikke det samme som, at modparten nødvendigvis behøver at være enig i det, man siger. Enig og uenig er i og for sig ikke særlig interessant, men at man anerkender den andens verden. Man anerkender, at sådan ser det ud i min verden. Du behøver ikke at have den samme mening, du behøver ikke at have det samme billede af verden, men du anerkender, at sådan ser det ud i min verden. Så en god dialog, den kommer, når den, der lytter, kan lade sit eget være standby og ligesom lade det være, lytte til det, den anden siger, uden at blande sit eget ind. Og så kan man jo efter at have talt sammen sige, at du er interesseret i at høre, hvordan det samme ser ud fra min verden, fra mit synspunkt. For vi kan godt have forskellige opfattelser af verden. Og det, der kendetegner en god dialog eller en god relation, det er jo, at vi kan leve sammen og have forskellige opfattelser af, hvordan verden ser ud, uden at det bliver problematisk.